Odense. Det har gået. Hvis en opgave ikke kan forstå sin elev, så er den forkert stillet. Det lyder som om, det er nogle voldsomme krav, du stiller til lærerne, til opgaverne. Ja, det er det også. Men det er også det, jeg mener, at udfordringen skal være. Hvis opgaven er elevernes problem, så synes jeg ikke, vi gør vores arbejde ordentligt. Jeg mener, at de fleste elever, i hvert fald alle dem, jeg møder her på skolen hver eneste dag, de er i stand til at løse de fleste opgaver, hvis opgaverne bliver formuleret på den rigtige måde. Men så er der også, så du siger også, det har jeg ikke citeret dig for i indledningen der, men du har også sagt, at du aldrig har mødt et barn eller en elev, som du ikke kunne holde af. Det lyder sådan, undskyld mig, politisk meget korrekt. Hvordan passer det med virkeligheden? Det passer på den måde, at jeg jo ligesom alle mulige andre lærere også møder elever, som kan være frække eller dumme, eller skælde mig ud, eller være dumme over for hinanden. Irriterende, larmende. Ja. Alt det der. Det kender vi jo godt. Men når jeg har samtaler med de elever, når jeg tager dem på tomandshånd, tager dem alvorligt og lytter til dem, så har de altid et eller andet drev, noget, der driver dem til den slags handlinger. Og det er aldrig ondskab. Det har jeg aldrig mødt. Jeg har altid mødt, at der var noget, som forklarede, hvordan de kunne forklare sig selv, hvorfor de gjorde, som de gjorde. Og oplevelser af virkeligheden kan man ikke tage fra folk. Så man må lytte til dem og høre bevæggrundene for den handling, der ligger, altså det der ligger bag den handling, de eleverne har udført. Og der har jeg aldrig mødt elever, som jeg ikke kunne følge et eller andet sted og sige, okay, der er faktisk en frustration, der ligger bag en bestemt handling, som er forkert. Men når nu du så står der med din 9. klasse med 24, 26, 27 elever, og så er der de der to irriterende skiderikker dernede, der larmer, og som slet ikke gider høre på, hvad du siger, og slet ikke vil i gang med det der projektarbejde eller gruppearbejde, så kan det da være i situationen ret svært at holde af dem, kan det ikke? Nej, det kan være ikke svært at holde af dem, men det kan være svært at sige, nu må vi nå en situation, hvor man kan arbejde, og hvor andre kan få den ro, der skal til for, at der kan blive arbejdet. Og ro, det er jo ikke absolut ro, det er jo en arbejdsro. Det betyder, at man kan godt høre, der er folk, ellers kan man ikke arbejde. Mm. Men der kan det godt være, at man skal have fat i nogen, ikke? Men jeg synes, at jeg med alderen i hvert fald ikke er så forhippet på, at den her konflikt skal løses kun på én måde, og her og nu. Og med vinder og tabere. Men hvis man går ind i den samtale med de elever, og ved godt, at de måske i virkeligheden ikke rigtig gider i dag, fordi at der vil sgu være så meget. Mm. Og man godt kan forstå det. Og man skal også ovenikøbet grine med eleverne lidt af det, og gå en tur og samtale lidt med dem. Jeg har nogle gange haft noget, som jeg kan huske fra min egen skoletid, hvor jeg sad meget, meget ned og var meget træt af at sidde meget ned meget længe og lave meget kedelige ting. Så må man også se, at sådan har eleverne også i dag. Selvom arbejdsformerne kan variere og være forskellige, så kan de godt have dage, hvor de simpelthen er kropsligt urolige. Mm. Så vi har lavet en regel her på skolen i mine klasser, der hedder gå til hegnet. Så eleverne spørger, må jeg gå til hegnet? Og siger, ja, det må du godt. Og hvad betyder det? Det betyder, at man går ned ad trapperne og går ud på banen herude foran, og så går man hen til hegnet, der afgrænser skolen. Mm. Og lige få lidt frisk luft i hovedet og lige klirre tankerne lidt. Og så kommer man tilbage igen og siger, okay, nu er jeg klar. Mm. Per, du er dansklærer, og du fortalte mig, at du er vild med faget dansk. Mm. Det er et dannelsesfag, som hele tiden er under udvikling. Mm. Hvad betyder det i praksis, at være vild med et fag? Jamen, jeg brænder for tolkning af tekster, af alle slags tekster. Så vi er i de store, i de ældste klasser? Ja, jeg arbejder, jeg holder mest af, og jeg er kun i udskolingen. Ja. Det er min virkelighed. Altså, så tror jeg, det er bedst for alle. Jeg er meget glad for lyrik, for eksempel. Og jeg synes, at det med at nå. Lyrik kan jo være utrolig simpelt i sin form men indholdsmæssigt kan der være nogle lag, som er utroligt dybe i selv den mest simple lille bitte tekst. Og det er jeg glad for at gå på jagt efter sammen med eleverne.
Jeg har en elev, som til synopseprøven her i 9. klasse har valgt et digt af Emil Aarestrup. Det synes jeg er, det er jo glædeligt, smukt, synes jeg, at man vælger det. Og oven i købet mærker eleven, når eleven finder dybder i den tekst, og nye lag i teksten, jubler sammen med mig. Det synes jeg er stort. Det kan jeg sagtens se. Altså, det må give point hos dig. Men hvad så med hende, ham, eller det der knægte, som er vildt optaget at spille på computeren? Hvordan får du dem til hen til Aarestrup, eller skal de det? Der er nogle tekster, jeg går igennem, som man skal igennem. Og det kan ikke nytte noget. Det er også Aarestrup. Mm. Og det er også Grundtvig, og det er også og så videre. Det skal man. Men når man skal vælge at fordybe sig i noget, så kan det jo også være, at et gameplay i et computerspil er en fortælling, som er lige så god for den elev, som et digt af Grundtvig vil være for mig. Mm. Så det, man må tage de tekster alvorligt, som eleverne møder. Og tekster er altså for mig at se alt. Fysikforsøg er tekst. Altså billeder er tekst. Film er tekst. Alt er tekst. Sådan forstår jeg. Men hvordan er eleverne, de der unge mennesker, hvordan er de klædt på til det der digitale, ja, den digitale verden, de møder? Altså, eller hvordan kan skolen klæde dem på? Ja, altså vi taler om og stor indsats for digital dannelse. Og i den forbindelse tror jeg, at man meget let falder i den fælde, at man tror, at fordi elever er det, som de kalder digitalt indfødte, altså vokset op med det, modsat os andre, som har tillært os det, så tror man, at de også har alle de kompetencer, der skal til. Men IT-kompetencer er ikke noget, der kommer af sig selv. Jeg kan se elever, der spiller computerspil, er sindssygt hurtige til at køre med deres gamermus og hurtigt på tasterne og kan skyde 20-30 soldater på løbet af ingen tid. Så jeg kan konstatere, at deres øje-hånd-koordination er god, og jeg kan konstatere, at deres motorik er god. Men når det kommer til at lave fremstillede tekster med en kvalitetslayout, for eksempel, så kan jeg se, at det kommer ikke af sig selv. Det skal man altså lære. Og hvordan går man fra det sådan at bare at google et eller andet, og så til at man sådan bliver bevidst om, hvad det er, man henter derude på det der kæmpe net? Lige præcis. Mine elever har været til i-prøver i dansk skriftlig fremstilling i år, en helt ny prøveform, hvor eleverne bruger internettet, eller skal i nogle opgaver bruge internettet til at løse den skriftlige opgave. Og her er de nødt til at søge. Og det går ikke at angive Google som en kilde. Man er nødt til at udføre en meget, meget alvorlig kildekritik, før man anvender kilder. Og jeg har et glimrende samarbejde med klassens historielærer, Ida, som bruger kildekritik meget i historie. Vi bruger det også i samfundsfag. Og så også i dansk nu, hvor den der kritik og vurdering af den kilde, man anvender, skal være i orden. Så der bliver de godt klædt på? Der synes jeg, de bliver klædt godt. Jeg synes, de skal klædes bedre på. Og vi er ved at lave landvindinger der. Men i fremtiden er det utrolig vigtigt i den kæmpe mediestrøm, vi har, at man lærer at sortere og lærer at skelne og vurdere. Per Haugaard, tak skal du have. Thank you.